Hej og velkommen til Suco Bjerups instruktionsvideo. I denne video vil vi gennemgå funktionen omrørssystem. Til omrørssystemet er det muligt at ændre driftstider, samt justere i hvilke tilfælde omrørssystemet skal være i drift. Vigtigt at sikre sig, at hængelåssymbolerne på displayet er låst op. Når de er låst op, kan vi trykke piletast ned, indtil vi kommer ned til siden omrørssystem. På denne side er det muligt at vælge i hvilke situationer omrørssystemet skal være i drift. Hvis vi trykker pil ned igen, kommer vi ned til siden bombemotor. Her kan vi indstille drifttiderne for omrørssystemet. Den første tid her er fremdriftstiden på bomben. Den kan vi indtaste ved at trykke Enter, og den er som standard indstillet til 90 sekunder. Efter de 90 sekunder vil bomben holde en pause på 30 sekunder, som er standard indstillet. Efter de 30 sekunder vil den starte på en ny fremdriftstid. Hver omrørsnegl har en tiltkontakt. Hvis omrørsneglen får en hældning på mere end 7 grader, så vil tiltkontakten blive aktiveret. Hvis tiltkontakten inden for en periode på 15 minutter, som er standardindstilling, ikke kommer i lodret position igen, så vil styringen slukke omrørssystemet og blæseren, og der vil komme en alarm på displayet. Hvis den inden for alarmtiden 15 minutter når at komme i lodret position igen, så vil den fortsætte med sin driftspauseperiode. Hvis vi trykker pil op igen, så kommer vi til siden, hvor vi kan vælge i hvilke situationer omrørssystemet skal være i drift. Ved at trykke Enter og pil højre, pil venstre, for henholdsvis ja og nej, så kan vi bestemme, om omrørssystemet skal være i drift samtidig med blæseren, samtidig med tømmesystemet og samtidig med fyldningen. Det er vigtigt, at omrørssystemet er i drift samtidig med tømning og fyldning, da det forebygger risikoen for skævesnegle. Omrørssystemet kan også startes ved hjælp af drejeknappen på tagflåden.